Ja, ikke med det. Jeg hedder... Ja, hvad nu jeg hedder? Hallo, hvad jeg hedder? Svending Pube. Svending Pube! Ja, det er da så med det. Peace derude, ikke også? det er noget, der rykker. Ikke spil for smart. Ja. Booty in your face. Nu går han. Ja. Ej, mand. Svending Pube, jeg kan ikke holde ud mere. Det var bedre. Ej, det krasser lidt. Jeg vil sige mig bedre. Ja, det er ikke noget, der rykker. Glædelig jul og godt nytår. Peace.